velkommen til anden episode. Og nu kommer vi kæmper videre på den kamp vi kæmpede sidst. Så let's begin this battle. Eller let's gå videre på this battle. Vi fik med Emil, som brugte hans mega awesome minotaur til at smadre ham her. Skelet, mand, et eller andet. Ja. Og ja, sådan der. Så ja. Let's do this. Og nu smadrer vi også lige hende her, hans hjælper, eller sådan noget. Hvad hun er. Ej, jeg fiskede. Jeg har snart 2000 liv. 2000 liv. Og jeg har snart næsten 600 liv. Okay, så tager jeg mit paskort til Nakamita. Yeah, pas! Men det pas. Paskort, det er bare sådan et, man har mange af, som man bare kan bruge, uden at bruge sin pips. Og sin pips, det er de her hvide hernede. Nå ja. Og han bruger 2 pips på den der, så kan jeg... Selv, man. Den er ret fed, den der. Den giver ham også liv. Ja, den Det giver halvdelen af det, hvad den skal. Det er mega awesome. 81, hvor er det god. Hvad er det godt kort? Og den bot. Yeah, we did it, bros. We did it, bros. Jeg skal lige tage med ham der ved siden. Hvem? Hvor? Nå, ham der froggy nok, man. Once you activate the sigil, a countdown will start. When the timer runs out, anyone standing on the sigil will go inside the dungeon with you. Hvad? Jeg er derhen lige om lidt. Bare bliv stående næsten. Så kan du tage en kamp imens. Copenhagen. Na. Let's battle. Okay, Firecat. Oh shit. Firecat. God damn it. Hun fisler så selvfølgelig. Nej, Goal. Now use goal attack. With goalness. Så fisler jeg igen lige efter. Markering. Selv var markering. Au. Fire Elf. I choose you. Jeg så skal der mit spil også. Den der. Fire Elf. Okay, så skal der kampen lægger lidt mod. Den der. Bam! I won this battle. Let's do this. Kom så, Mr. Rex. Kom så. Let's go further. Begynd der. Hvordan kan du finde vej i det her spil? Der er så mange steder og alt muligt. TP. Det er med. Bare lige så du ved det ikke også, fordi nu har sagt det virkelig mange gange. Jeg har altså nok til det. okay. Så kan jeg bare følge den. Ja. Vi pauser den lige hurtigt. Velkommen! Vi er tilbage! Velkommen! Vi er tilbage! Velkommen! Vent, jeg går den forkerte vej. Jeg skal tale med hende der. Gloria. Jeg har ikke engang noget hopper. Okay, sådan der videre. Gloria, oh that's good, yeah, I'm so cute. Yeah, I know, I get it. Scrapbook back to me, child. I am forever grateful. I got a new head. I want to try this new head on. Oh my god, it's a new head. Oh, but deep head. Oh my god, I got a new head. Hvad bedst i mig? Den her? Er den der? Eller den der? Den nede. Det var grimt. Er den indenfor? Ned.
Den er mega awesome. Og prøv at se den. Det er totalt vildt ud. Prøv at se mig. Og min stemme. What's wrong with me? Det er som om pludselig at jeg ikke må sige noget som helst. Ja, og du er bare meget lille. Hvor? No! No! I'm not invited to party! Jeg kan invitere mig! Jeg kan invitere mig til deres party! Prøv at se! Party! Prøv at se! Jeg kan invitere mig! Nej! Hvorfor er det invitere mig til deres party? Hey, der er en mand derovre. Sorry, the gate is closed. No one can pass through without permission from the headmaster. Så det er altså headmasteren, hovedmesteren, som ikke har inviteret mig. Okay. Fint. Jeg gider da heller ikke med. Jeg smutter. Lige nu. Jeg har ikke brug for jer kage. Der er en bizarre. Det kan ikke engang have stave, det hedder faktisk bizarre. Det er sådan noget som Emil. Ha. Der er en guild. Well, say, I found this book on one of the benches while I was going to work this morning. It looks important, and I don't have time to drop it by the library. Would you take it there for me? Upgrade. Nej, men det koster penge. Young wizard, you can continue your adventure for free by exploring Triton Avenue. Go there now to help Susie Griffinbane. Goddammit. I can upgrade. Nej, men det koster penge. Young wizard, you can continue your adventure for free by exploring Triton Avenue. Go there now to help Susie Griffinbane. Griffinbane? Okay. We have to help Susie Griffinbane, Emil. Jo, vi skal hjælpe Susie Griffinbane. Susie Griffinbane needs our help. You have to trust me. Okay, Susie Griffinbane er lidt svær at komme hen til. Goddammit, jeg kan ikke nej, men jeg stod lige foran sin kamp, jeg var ved at bringe. Eller skot set. Så skulle jeg begynde at lægge en lille smule igen, der godt. Det var godt, at jeg kom ind i en kamp. Kom ind i en kamp. Jo. Det var det for den her video. Vi ses i næste episode. Ikke også, Emil? Farvel. Vi ses i næste episode. Ja. Ja, farvel.